Jamen, statsministeren og ministeren for offentlig innovation, Sophie Løhde, har lige offentliggjort regeringsplan for udflytning af statslige arbejdspladser. Den plan, de kalder for bedre balance. Og i selve planen, som omfatter 1.800 arbejdspladser, der var der desværre ikke nogen arbejdspladser til Tønder. Man gentager, at vi får 80 arbejdspladser tildelt ude på skattecenter. Det er selvfølgelig rigtig glade for. Dem sætter vi stor pris på, og dem er man også i gang med at besætte. Men konkret i initiativet Bedre Balance, der må jeg sige, der har der ikke været den eneste arbejdsplads til Tønder Kommune. Det er selvfølgelig meget skuffet over. Vi havde jo håbet på, at vi kunne få lidt hjælp til at understøtte den gode udvikling, som Tønder Kommune er i gang med i forvejen. Det går jo godt i Tønder Kommune, der er gang i vores virksomheder, de ansætter folk, de investerer osv. Men vi mangler også den hjælp, vi kan få udefra, og der havde det været rigtig fint, hvis vi kunne have fået en portion statslige arbejdspladser her. Det får vi ikke. Det betyder så også, at det er op til os selv, og den handske, den har jeg helt klart tænkt mig at tage op. Den var så også taget op i forvejen, vil jeg gerne sige. Vi er i fuld gang med en masse initiativer omkring bosætning, omkring udviklingsinitiativer osv. i Tønder Kommune. Men omkring bedre balance, så må vi sige, at det var en våd kineser, det gav ikke noget til Tønder Kommune.